Tiden er gået i den lille forstad Helsingør, hvor det såkaldte Bjarnes Boyband utrætteligt har forsøgt at bringe det smukke ved julen frem i landets kroge. Selv sneens bortfald stoppede ikke det lille band fra at bringe juleglæden. Men efter hr. Weitze fik et anfald af den såkaldte corpus violinus syndrom, er alt gået ned ad bakke for byens julehumør. Selv ænderne i byens stam er blevet så frygtelig nedtrykte. Hvad skal der dog blive af juleaften uden Bjarnes Boyband? Hey, Vincent, tag en tudkiks. Vi skal redde julen. Mission Red Julen. Nej, det kan ikke passe! Det er mig, der er glædebringeren her i julen, ikke jer! Og vi har julemanden. Julemanden er 1,89 høj, har leveret 1000 gaver og har gevaldigt brug for en pause. Sidst men ikke mindst har vi Bjarnes Boyband. Bjarnes Boyband består af 4 personer, leverer en lækker trærettersmenu og er usædvanlig musikalske. Mine julekugler! Skal I være venner? Bedste venner. Jeg skal julen sammen! Og således slog julemanden sig til Bjarnes Boyband, og sammen kunne de endelig få juleglæden tilbage. Men glædestruende far lurer stadig om hvert et gadehjørne. Frygt dog ej, for Bjarnes Boyband vil være på deres post og redde glæden, hvis faren tror igen. Ho ho ho! Glædelig jul! Ho ho ho.